Velkommen til Østre Kirkegård, der ligger centralt placeret i Roskilde, ikke langt fra Roskilde Domkirke. Østre Kirkegård er en begravelsesplads med stor variation i udbuddet af gravstedstyper, lige fra det lille og beskedne urnegravsted til det store og pompøse familiegravsted. Østre Kirkegård har en parkagtig karakter med mange kulturhistoriske og rekreative værdier, der er med til at gøre kirkegården til et grønt åndehul i bymidten. Kirkegården blev indviet i 1885 og omfattede dengang et areal på 4 tønder land, men er siden udvidet, så den i dag er på ca. 24 tønder land. Hovedindgangen og partiet omkring springvandet giver en venlig modtagelse til kirkegården, hvor det at opnå ro og værdighed har været en vigtig del af planlægningen. En allé af stedsegrønne træer fører op til Østre Kirkegårds kapel, hvor højtidlighederne foregår. Pladsen foran kapellet er indrettet til ophold i lyse og venlige omgivelser. Arkitekt Henning Larsen stod for opførelsen af kapel og krematorium, der blev indviet i 1961. Kapelsalen er indrettet enkelt og sparsomt, hvor lysets spil fremhæver rummets kvaliteter. Der afholdes årligt ca. 300 bisættelser og begravelser i Østre Kirkegårds kapel. Omkring kapelkrematoriet ligger kirkegårdens ældste gravstedsafdeling med traditionelle kistegrave. Afdelingen blev anlagt i 1885, og mange familier har haft gravsted her i 50 til 75 år. I tilknytning til denne afdeling er der gravstedslinjer med historiske gravminder. Disse gravminder er ofte mere end 100 år gamle og viser nogle tidstypiske træk fra udviklingen i samfundet. Befolkningstallet i Roskilde voksede omkring århundredeskiftet, og allerede i 1905, 20 år efter indvielsen af kirkegården, blev der behov for en udvidelse. På tilsvarende vis som ved den første afdeling blev der anlagt en hovedallé. For at opnå karakteren af allé blev der plantet magnolietræer, og i forbindelse med de 3 største tværveje blev der anbragt vandbrønde. Omkring århundredeskiftet var der en stor dødelighed blandt nyfødte, og der var behov for en særlig gravstedsafdeling, en børneafdeling til dødfødte børn. I begyndelsen af 1980'erne var der ikke mange børnegrav tilbage på afdelingen, men en større bevidstgørelse i samfundet omkring det at have mistet et barn har siden betydet, at forældre i dag ønsker et sted, hvor de kan søge hen for at bearbejde deres sorg. I forbindelse med udvidelsen af kirkegården i 1905 blev der også oprettet en katolsk afdeling for byens katolske menighed. Centralt på afdelingen står et smukt krucifiks, og på hver sin side er katolske præster og søstre begravet. Omkring 1930 blev der erhvervet et nyt areal til kirkegården på ca. 10 tønder land. Udviklingen i samfundet gennem 30'erne gjorde, at der var behov for nye gravstedstyper. Kremationen var ved at vinde indpas i Roskilde, og der blev nu anlagt en afdeling med urnegrav samt den første anonyme askefællesgrav. Et kig gennem en akse i området giver et historisk indtryk af udviklingen i kirkegårdskulturen. Fra traditionelle kistegrave med hæk
videre til urnegrav uden forhæk og til den åbne fællesgrav med det store trækors. I 1961 blev den anonyme urnefællesgrav anlagt, og senere blev den smykket med en skulptur udført af billedhuggeren W. Fredericia. I dag, 40 år efter, er der nedsat mere end 8.000 urner i fællesgraven. Efter kapelkrematoriet blev indviet i 1961, har begravelsesskikkene ændret sig. Hvor der indtil 1960'erne var tradition for kistebegravelse, ønsker i dag mere end 90% af befolkningen i Roskilde Kommune at blive brændt. På grund af udviklingen i begravelsesskikkene har det været nødvendigt at anlægge nye afdelinger med urnegrave. Folk ønsker et gravsted, som ikke kræver en forpligtelse til at vedligeholde, og som er økonomisk overkommeligt. Disse ønsker har kirkegården kunnet imødekomme ved den fælles mindehave, der er et alternativ til den anonyme urnefællesgrav. Den fælles mindehave er en kollektiv afdeling, hvor der ikke er en synlig adskillelse mellem gravstederne. De pårørende erhverver en helhedsløsning, der omfatter gravminde med inskription samt gravsted med beplantning og vedligeholdelse i en fredningsperiode på 10 år. Rosenhaven er en afdeling med individuelle urnegrave, hvor roserne bag gravmindet er med til at samle området til en helhed. Gravstederne er uden hække, og hele afdelingen har en åben karakter, der gør Rosenhaven meget attraktiv. Befolkningen ønsker i dag gravstedsformer, der følger med tiden. Derfor findes der på Østre Kirkegård både gravsteder med læggesten og opretstående gravminder, samt traditionelle urnegrave med lave hække omkring. Urnehaver med blomstrende buske og træer er altid eftertragtet. I Potentilhaven er gravstederne placeret i buede linjer, som dele af et cirkeludsnit og med gule potentil som baghæk. I sigtelinjen mod domkirken ligger en kombineret urne- og kistegravstedsafdeling. Gravstederne er uden forhække, og kistegravene er størrelsesmæssigt kun halvt så store som traditionelle kistegrave, i det den anden halvdel ligger ud i græs. I sigtelinjen op mod domkirken findes ligeledes en af de nyeste urneafdelinger, hvor gravstederne er små kvadratiske felter afgrænset af lave takshække. Østre Kirkegård ejes af Roskilde Domkirke og bestyres af Roskilde Domsogns menighedsråd. Der er ansat 20 gartnere til at vedligeholde kirkegården. Driften af kapel og krematorium varetages af 2 medarbejdere, og på kirkegårdskontoret er tilknyttet 4 ansatte til at varetage de administrative opgaver. Østre Kirkegård er et spejl af det samfund, det betjener. Der vil fortsat ske ændringer med gravstedernes størrelse og udformning, men på trods af områdets parkagtige karakter, vil præget af Kirkegård med et varieret udbud af gravstedstyper aldrig udviskes.